Lad os se på opgave 3. Vi får at vide, at vi har en eksponentielt voksende funktion f, og vi får at vide, at x-værdien 4 passer sammen med y-værdien 3, og vi får at vide, at x-værdien 6 passer sammen med y-værdien 27. Og vi har til opgave at finde en forskrift for f. Så en eksponentiel udvikling, den har en forskrift, der hedder b gange a i x'te. Og hvis vi skal være grundige, så skal vi lige sige, at der er nogle begrænsninger på a og b. Så vi ved faktisk, at i en eksponentiel udvikling, der skal a være positiv. Og det skyldes, at hvis a er negativt, så er det ikke alle reelle tal, vi kan se ind på x's plads. Det er simpelthen ikke alle potenser, der er defineret. Så a skal være positiv i en eksponentiel udvikling. Og fordi vi ved, at f den er voksende, så kan vi faktisk allerede sige her, at grundtallet, eller fremskrivningsfaktoren a, den skal være større end 1. Men vi skal have regnet ud, hvad a og b er, for at kunne skrive forskellen for f ned, og vi skal have brugt vores oplysninger heroppe. Og der er faktisk to metoder, og lad os prøve at se på den første metode. Så den første metode, der behøves man ikke at huske en formel. Til gengæld skal man vide, hvordan man skal komme frem. Hvordan man skal bruge oplysningerne til at komme frem til resultatet. Lad os prøve at se. Vi ved, at hvis vi sætter 4 ind som x-værdi, så får vi 3. Så lad os prøve at sætte et 4-tal ind på x's plads på den ene side, og tilsvarende bytte x ud med 4 på den anden side. Vores oplysning var, at den y-værdi, vi får ud af det, den er 3. Det samme kan vi gøre med x-værdien 6, så vi sætter et 6-tal ind på x's plads. Det må så give b gange a i 6, og vi ved, at det skal give 27. Ideen er nu at kigge på 27 lig med b gange a i 6, altså den sidste ligning, og så dividere med noget smart. Og det smarte, det er, at vi dividerer med et 3-tal, og vi ved jo, at vi gerne må dividere med det samme tal på begge sider, men 3, en smarte måde at skrive 3 på, det er b gange a i 4. Så vi dividerer med b gange a i 4. Og det er rigtig smart, fordi nu går b'erne ud med hinanden, og det vil sige, at den ligning, vi får ud af det, 27 delt med 3, det giver 9. Den indeholder kun a. Så nu har vi en ligning med en ubekendt, og den er noget nemmere at løse end de to første linjer, vi havde her, hvor vi havde to ubekendte på én gang. Vi skal have fundet ud af, hvad a det er, og vi skal isolere a. Og det første problem, vi har, det er, at a står der 2 gange. Så vi skal have fat i en regneregel. Hvis vi har to potenser med samme grundtal, så skal man beholde grundtallet og trække eksponenterne fra hinanden. Så hvis vi bruger den regneregel her, så står der her, at det her giver a opløftet i 6 minus 4, og det er a i anden. Og vi kan også godt tænke på det sådan, at a i 6, det er a gange med selv 6 gange, og a i 4, det er a gange med selv 4 gange, så der er 4 a'er, der går ud, og så har vi a gange med selv 2 gange til sidst. Nu står her, at a i anden er lige med 3, og det betyder så, at a er plus eller minus kvadratroden af 9, og kvadratroden af 9, det er jo 3. Og nu er vi så i den situation, at vi vidste, at funktionen var voksende, så det vil sige, at f den skulle være større end 1. Så nu kan vi udelukke muligheden minus 3. Den er udelukket, fordi f er voksende. Fordi f er voksende. Så nu ved vi altså, at a er lig med 3. Vi mangler at finde ud af, hvad b skal være. Og vi tager den simpleste ligning. Den har vi her. Så står der b gange med a i 4, og vi vidste, at a det var 3. Så b gange 3 i 4 er lig med 3. Og hvis jeg nu dividerer med 3 på begge sider, så står der b gange 3 i 3 er lig med 1.
Og 3 i tredje, det er 3 gange 3, det er 9. Gange 3, det er 27. Så B må være 1 over 27. Så konklusionen, det er, at forskriften for F, det er 1 over 27 gange med 3 i x'te. Så det her, det var metode 1. Nu prøver vi metode 2. Og i metode 2, der bruger man den formel, som siger, at hvis man har 2 punkter på grafen for en eksponentiel udvikling, så er der en hurtig formel for at udregne, hvad A det er. Og det man skal gøre, det er, at man skal trække x-værdierne fra hinanden for at finde x-tilvæksten. Så skal man tage den rod, der passer til, og det man skal tage roden af, det er forholdet mellem de to y-værdier. Lad os prøve at sætte tal ind. Så x2 og x1. x2 det var 6, x1 det var 4. Så skal vi tage roden, og det vi skal tage roden af, det er så 27 delt med 3. 6 minus 2, det giver 2, så det er i virkeligheden bare en almindelig kvadratrod, vi skal tage. 27 delt med 3, det giver 9. Og kvadratroden af 9, det er 3. Så nu har vi fundet samme resultat for A som før. Plus 3. Så hvis man kan huske den her formel her udenad, så er den her metode hurtig. Hvis man ikke husker så godt, så er det bedre at sætte ind. Til sidst skal man også finde B, men der bruger man så det nemme punkt her, ligesom før, og siger, at y-værdien 3, det får man, når man sætter x-værdien 4 ind. Og så regner man ligesom før, prik, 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 og finder ud af, at B er lig